fra Christiansborg og så tilbage igen. Inde midt i tinget er pladen gået i hak endnu en gang, endnu en gang. De synger ikke med hjertet, de synger alle sammen den samme sang. Så vi kan rykke endnu tættere sammen gennem stormen og bliver aldrig ensom, men fri. De andre, de har intet fornuftigt at sige. Hjælpen kom fra en front vi ikke havde set. En skarp debat vi ikke troede kunne ske. Christian og Johanne støtter vores sag som aldrig før. Vi står der ikke alene, vi kæmper i en flok, fordi vi tør.